sikar, vedkar og fotosyntese. Her er lige en kort video af, hvad er sikar, vedkar og fotosyntese, og lidt af tegninger og beskrivelse af det. Hvis vi tager det fra en ende af, så skal vi se på, hvad er sikar. Og sikar, det er en slags transportvej for sukkervand i træer og planter i det hele taget. Der foregår jo en fotosyntese, som vi kommer nærmere ind på, i bladene i træer. Og det, den fotosyntese laver sukker, og det sukker, det skal transporteres rundt i hele træet, fordi træet er bygget op af forskellige sukkerstoffer. Og den gode huskeregel til sikar og sukkervand, det er S-reglen. At både sukker og sikar starter med S. Så det var den helt simple huskeregel til det. Så det var sikar, så tager vi vedkar. Og vedkar har den samme nemme huskeregel. Det er V for vand, og det er V for vedkar. Så vand bliver transporteret igennem vedkar. Og som vi ved, så får træet sit vand fra rødderne. Det vil sige, at vandet det regner ned i jorden, ligger ude i jorden. Og rødderne får vandet ind ved hjælp af en proces, som vi ikke lige kommer nærmere ind på nu. Der sker så det, at de kommer ind i de her vedkar. Og så kan de ved hjælp af nogle ret smarte principper få vandet helt op i toppen af træer. Og det kigger vi lige nærmere på, hvordan det dog kan lade sig gøre. Jeg tegner lige her. Vi har noget vand. Sådan der. Noget vand i en kop. Og hvis vi så stikker et ganske tyndt sugerør ned i den her kop vand, hvis nu vi siger, at det var endnu tyndere end det her, men det er sådan, jeg kan tegne det, så vil der ske det med vandet, at vandet vil stige en lille smule op i sugerøret og stå heroppe højere, altså højere end det står nede i selve koppen. Og det gør det, fordi at den binder sig en lille smule til kanten af sugerøret, og så vil det trække sig op og stå her. Det er sådan en hårrørsspænding, der sker, og det er fordi, at røret er så tyndt som hår. Og det er så også det, der foregår i træ. Rødderne får vandet ind i de her meget, meget tynde vedkar, og vandet stiger helt automatisk op igennem vedkarrene, og faktisk helt op til 10 meter kan vandet stige op i træerne, bare ved hjælp af den her proces. Men ofte ser man jo, at det skal jo endnu højere op i træerne. Træerne kan være langt højere end 10 meter, hvis vi leger, at det her det var et træ, og her har vi vedkarret. Så skal det jo helt op i toppen af træet. Og der sker det, at solen fordamper vandet inde i de her lukkede rørsystemer. Og når vandet fordamper heroppe i de øverste dele af vedkarrene, så kommer der undertryk, som svarer til, at man suger i sugerøret. Og så skal der ikke så meget fantasi til at forestille sig, at vandet jo stiger helt op, fordeler sig igennem alle de her vedkar rundt og giver vand til hele træet. Så både ved hjælp af det her hårrørsystem og ved hjælp af undertryk fra fordampet vand, kan hele træet få vand ned fra rødderne. Det var ganske kort om vedkarrene. Vi går tilbage og kigger lidt på sikarrene. Fordi sikarrene, det var jo, som jeg sagde før, transport af sukker. Og det sukker, det skal jo komme et sted fra. Mennesker og dyr, vi spiser det. Ved at spise planter, for eksempel. Men planter, de kan selv lave det. Ud af nogle enkle ingredienser. Jeg har fundet nogle billeder her, der skulle vise, hvordan at planterne kan det. Og her har vi tre forskellige billeder, som viser præcis det samme, men på forskellige måder. Vi starter ved den øverste her, så er det sådan et dejligt illustrativt billede her, hvor at man kan se, at der skal noget sollys til, og det foregår i et blad. Det foregår inde i nogle grønkorn, som også hedder klorofyl. Og der skal noget H2O til, der kommer hernede fra rødderne, og det kommer jo i vedkarrene. Det kommer herop, og så sammen med noget CO2, som kommer ud fra atmosfæren af, ind i bladet. De to ting sammen med energien fra sollys danner C6H12O6, som også er en sukkerart, som kan blive kaldt stivelse, glukose eller cellulose. Det er alle tre sukkerarter. Og så er der også lige noget O2, som jo er ilt, som bliver
smidt ud. Det skal bladet ikke bruge til noget. Det er et slags affaldsprodukt, men det er vi jo vældig glade for som dyr. Og det er jo så det her sukkerstof, som bliver transporteret tilbage rundt i hele planten ved hjælp af sika. Her ser vi fotosyntesen på en anden måde, hvor vi har gasarten CO2, vand, sollys, giver sukker og ilt. Og her har vi den skrevet op for nørderne også, hvor vi kan se, hvor meget der skal til af de forskellige. Og den står også skrevet op hernede. Så det er den tekniske forklaring på, hvordan at sukkeret bliver til det her, til dannelsen af de her træer, til energi. Og som sagt, så var det i sikaren, at de blev transporteret rundt i træet. Vi skal også lige kort se på, hvor foregår de her ting henne. Vi har her et tværsnit af et træ, og der kan vi se, at sikarerne, vi lige snakkede om her, dem der, de ligger helt ude i kanten af træet, altså meget sårbart sted, kan man sige. Det er også derfor, man skal passe på træernes yderside. Lige under barken ligger det her, der bliver dannet nye hvert år. Vedkarrene, de ligger længere inde i træet og transporterer vandet. Og så har vi de andre områder her. Man kan se, at vi har kernen, som ligesom stiver af og holder træet stift. Og så videre. Det var lige kort om selve opbygningen.